Ja. Forstår ikke, at det er ikke. Hallo, hvorfor står der ikke? Okay, den er organ som hvad fuck det. Glæder det, AC. Ja, du er klar. Hvad? Nej, så sgu da ikke. Så har du ikke nogen penge. Nej, jeg vil have et nyt spørgsmål. Sgu da Jeg vil have et spørgsmål til 1 million. Det er der ikke. Det er hvem vil have 250.000 kroner. Der står hvem vil være millionær. Ja. 1 million kroner. Du kan kun få et svar, eller sådan ting. Spørgsmål. Nu har 1 million kroner. Ja, du skal lige svare på... Giv mig 1 million kroner. Der er en til 500.000. Ja, men det Også hos din wanker. Din mor er en wanker. Og så. Er du klar? Ja, Hvilken Wanker institution Rasmus. gemmer sig bag forkortelsen IBRD? Den internationale brigade, Interpol, den internationale valutafond eller Verdensbanken? Den kan jeg ikke. Hvad siger I? jeg siger det der valuta. Den første. Det er Interpol. Ja, hvor er du dum, mand. Hvor er det dumt. Ja. Jeg vidste det godt. Hold lige at lade være. Okay. Hvem udpeger formand for ligestillingsrådet? Arbejdsministeren, statsministeren, ligestillingsrådet eller ministeren for Ligestillingsrådet. Ligestillingsrådet. Ministeren for ligestilling. Hvor er I dumme, mand. Du har ikke svaret på Du noget. svarer på den næste 12. Nej, det tør jeg Du ikke. skal give mig en til Nej, det 1 million. Det er der sørme det ikke. Ja, det skulle Nej, det.